Jeg havde selv Skive på det her tidspunkt, og som jeg siger, vi lå faktisk der, hvor i hjørnet der ved redningsstationen ligger i dag. Og vi lå inden for kuglen, der var rigtig, rigtig hård træls hver dag, nat, eller aften og nat der. Så i løbet af aftenen der kunne vi så godt høre, der foregik en hel del aktivitet, blandt andet med helikopter og sager, og jeg tror faktisk, jeg blev ringet op og sagt, har du hørt, der sker noget nede på havnen. Jeg kørte så ned og kom ud, der hvor redningsstationen ligger i dag, der var stor aktivitet derude, der var masser af mennesker, og det gik det hurtigt op for en, fordi det blev jo fortalt, at Hanne Dorte, det er en 20 tons kutter, var forlist lige ved indsejlingen, og at redningsbåden var ude og lede efter dem. Jeg fik besked på omkring midnat der den 1. december, ned fra havnekontoren, fra havnedirektøren, der ringede til mig og sagde, at han ville gerne jeg komme derned, fordi der var ved at ske en katastrofe i havneindsejlingen, og i og med, at jeg var en del af havnebestyrelsen osv. Så jeg gik derned, og da jeg så kom derned, der gik jeg op på havnekontoret, op de har i to etager, og stod og kiggede ud på havneindsejlingen, hvor helikopterne, de var jo kommet, og de lyste jo ned over selve indsejlingen. Og der kunne man se, hvordan kan man sige, redningsbåden næsten blev kastet rundt. Vi gik sådan noget frem og tilbage på kajen, og gik så ombord, fordi jeg kunne stå og se, men jeg kunne også følge med over radioen fra mit eget skive der. Og vi kunne se, at redningsbåden var jo ind et par gange i Yderhavn og vendt og ud igen. Og vi kunne jo så høre Johannes Heilsen der og sige, at vi tager lige en tur mere. Fordi der var de ved at lukke ned og ville til at stoppe. De ville så tage den tur mere, og jeg så ikke, at de vælte. Men jeg så på tidspunkt, altså fra lysen var der, og så til lysen var væk, og med at have drejet mig, eller hvad det ved andet. Men der var det bare mørkt. Jeg kan huske, det var ligesom en overgang. Vi så en lamp eller et lys, og så forsvandt. Men det blev faktisk så uvirkeligt, det hele. Og så var vi klar over, at nu var det altså bare galt. Man havde det jo forfærdeligt, fordi altså, man stod og kiggede ud på noget, som var håbløst. Man kiggede ud på en katastrofe, der var ved at ske, og man stod magtesløse og kunne ingenting gøre. Fordi det var der ikke nogen, der kunne. Alle gjorde det, de kunne, hvis det var muligt. Det er derfor, den håbløshed, man står med, når man står og kigger ud, og man ingenting kan gøre, det er nok det, der optog mig mest. Og man nægter jo. Altså, man nægter jo fakta, faktisk. Det gør man jo, altså det kan bare ikke ske. Det er så uvirkeligt, så det sker bare ikke. Så jeg tror, der går et stykke tid før, at det bliver mørkt derude. Jamen, det kan jo være så mange ting. Det kan jo være strømmen, der går. Og det, fordi det sker jo også. Men for lang tid det egentlig går, inden det går op for en, at det er altså rigtigt, der er væk. Det er ved indsejlingen, det sker. Men at tro på, at man måske kan komme i land derfra, det er ikke muligt. Fordi hvis man husker, hvordan vejrforholdene, og hvordan bølgerne, og hvordan det hele det så ud, så er det fuldstændig håbløst. Man bliver simpelthen slået ned. Det er der ingen tvivl om. Og man kan så sige sig selv, at det var der ingen, der kunne have overlevet, kan man sige, den behandling.
Det er jo det værst tænkelige vindretning. Det er jo nordøst, fordi det er jo ret på havnen. Strømmen er pølt jo ret så hurtigt der i aften også. Og som man siger, altså redningsbåden her jo, det lå jo kørt i indsejling. Det var jo også ind i yderhavnen og vend og ud igen. Og det var den i hvert fald et par gange, mens jeg stod og kiggede på, hvor den så ville kunne vi høre over senderen, tage det sidste tur ud og så lige vende og så komme ind igen. Og der var jo så det sket, og det er simpelthen strøm og sø lige rundt dækmålen der. Der gør, at der opstår altså nogle situationer, hvor der kommer det, vi nok kalder for en forkert sø. Og det er ingen tvivl om, at de er blevet ramt af, de har fået sådan en ind på snotten rent usagt. Så sker der jo en hel masse. Helt masse, altså lige det øjeblik, det sker. Det er selv. Prøver det, altså i forbindelse med vores arbejde på søen, ikke også? Det er så uforudsigeligt mange gange. Vi har alle sammen vidst, at når man bor i en by som Hirtshals, når man bor i en by, der er så tæt på det store hav, så kan der ske meget undervejs. Og det er der selvfølgelig også sket mange forskellige ting undervejs, men ikke i den størrelse og i den karakter, som vi så her med AF2 og Hanne Dorfin. Og vi var jo flere ombord, der stod fuldt med i derfra. Vi har lavet noget kan og kaffe og sagt det, også til falkfolk og politi og de andre. Der er kaffe ned i kabysen dernede, I går bare ned og tager noget kaffe. Og sidst mand har ikke sat bare en ny kantfuld over, så må I gerne bruge det. Vi anede jo en for lang tid, det ville være. Men på et tidspunkt, så kan jeg huske, at jeg røg med en bil ud. Først gik vi op til fyre, og så var også en overgang, der var med op på stranden og gå. Faktisk fra fyre og så op over. Men, jeg var ikke med til, at RF2 kom ind. Det var først næste formiddag, vi opdagede eller hørte, at det var drevet ind på land der. Dagen efter var vi selvfølgelig alle meget opmærksomme på, og blev ved med at have kontakt, og hvor kom redningsbåden ind. Og den kom jo ind cirka 6 km syd for Hirtshals. Der drev den ind, kan man sige, stadigvæk. Med bunden i vejr, og de redningsfolk, som var med, de drev jo også successivt ind på stranden, kan man sige, mod syd. Det var jo lidt af et chok for os alle sammen, det der skete. Og min erindring omkring dagen efter, og måske de første dage derefter, det må jeg sige, at der registrerer man ikke, kan man sige, det der sker, fordi der er man i en choktilstand med, at sådan noget kunne ske og ramme vores lille samfund. Det er jo selvfølgelig uhyggeligt i sådan en by som Hirtshals. Vi er jo ikke så stor en by, og alle kender alle. Altså for det første var der gået 3 fiskere til, og så var der gået 6 redningsfolk til. Og vi vidste jo, hvem de var alle sammen. Så jamen det er jo en mærkelig stemning, der bliver, og det er jo klart. Altså det er jo så uhyggeligt, altså uvirkeligt som noget det kan være, at 9 mand de pludselig skal forsvinde i løbet af så få timer, og så stå og se, eller ikke stå og se, men vide, at så mange børn, det var det jo ret mange børn, der lige pludselig mistede deres far og koner, der mistede deres mænd. Det er altså, det er mange i sådan en lille by. For mig var det jo en hård bekendelse, da jeg kun har siddet i jobbet i 3 år på det tidspunkt. Jeg vidste, at alle de mennesker, der omkom, at
De lille samfund, der hedder Hirtshals, er jo ikke et stort samfund. Og det betyder jo reelt, at de redningsfolk og fiskere, de på en eller anden måde var tilknyttet, kan man sige, borgerne, altså dem, der boede her, og det ville påvirke dem meget, og selvfølgelig påvirker det jo også, kan man sige, alle andre i den sammenhæng. Altså, der går jo et stykke tid inden, og det går der jo lang tid inden vi kommer over chokket og så videre. Så begynder diskussionen jo med, hvad der var årsagen til, at RF2, som jamen, man jo har sagt, ikke kunne synke, hvad der skete der. Og det var en diskussion, som blev meget, meget ophedet en overgang. Og man gjorde så det fra Farvandsdirektoratets side, at man nedsatte, jeg tror det var to kommissioner, man nedsatte, der skulle ligesom komme med en forklaring på, hvad det var, der var årsagen. Men det der, det blander jeg mig ikke i, og var ikke blandet ind i på nogen som helst måde, selvom der måske nok var mange, der ikke kunne forstå, at jeg ikke blandede mig mere i det. Men jeg har den filosofi, man skal ikke blande sig i noget, man ikke har forstand på. Men vi hører jo en masse i pressen, at nu var der nedsat en kommission, og der var kommet det resultat, og nu kom der en ny kommission, og der var kommet det resultat. Og altså for os almindelige borgere her i byen, det virker det jo meget ligesom, der skulle vaskes hænder et eller andet sted hen, altså af VN. Jeg tror da, hvis der var nogen, der var stået frem og sagt, jamen, det er også der har ansvar for. Så det er så ret. Men det var der ikke rigtig nogen, der ville. Det, der sker, det er, at det skaber en debat i det her samfund, hvor nogen de mente det var det, og nogen de mente det noget andet. Og det blev næsten udviklet sig til måske lidt af en, kan jeg sige det, men jeg synes, det er jo lidt af en konflikt, og det er delt måske byen, som ikke er særlig stor, byen op i op til flere, kan man sige, myter om, hvordan og hvorledes, og hvad det var, der skete, og hvorfor det skete. Alt kan jo begå fejl, men at det tror jeg ikke. Og man kan sige, heldigvis blev de jo også frikendt i sidste omgang. Det stod jo hårdt på. Jeg nægter at tro på, at ved godt, hvor der er mennesker, der kan også opstå fejl, men du fik ikke bedre og mere erfarne folk ombord i redningsfartøj, end de mennesker, der var ombord dag i nat. Det vil jeg våge påstå. På det område der blev byen lidt splittet. Det har selvfølgelig i de sidste 40 år, det er der ikke noget af længere af den slags. Men lige umiddelbart efter, også efter de kommissioner, der er kommet med nogle rapporter, så var der stadigvæk en diskussion. Nogen mente det, og nogen mente dem der, de havde ansvar osv. Altså, og det er jo en umulig diskussion for folk i almindelighed at gå ind i. Og det må vi jo sige, at man går ud fra de eksperter og dem, der har bygget skibene, dem, der har lavet dem, dem, der har tegnet dem osv., at de må have formået at komme med en forklaring på, hvorfor det er sket. Der var jo en del ballade med Højger. Men der var jo så også nogen, som hårdnakket blev ved. Og det er jo alt det her respekt for, at de virkelig gjorde kæmpe arbejde for at få sandheden frem i det i sagen. Det var jo gavet søfolk ombord. Det er nægter at tro på, at du kan få bedre folk til at sejle med en dagbesætning, der var afsted i nat der. Helt sikkert.
Jeg forsøgte hele tiden, når diskussionen kom frem, at sige, og mange mente jo, at jeg skulle have gjort noget. Og så spørger jeg tilbage, hvad skulle jeg have gjort? Jeg har jo ikke ekspertisen til at sige noget om, at man skulle have gjort det og det og det. Det har vi eksperterne til. Og derfor, når man kom med de postulater, at de mente, at kommunen, og det var med mig, at vi gjorde for lidt, så var jeg nødt til at sige, at skal vi nu ikke lige, vi kan ikke få dem, der er omkommet, dem kan vi altså ikke få tilbage, fordi vi tager den diskussion. Vi må prøve at se, hvordan vi jeg synes, det der er vigtigt, det er at finde ud af, hvad der er fejlen, der er sket, og hvordan kan vi få sikre beredskabet og dermed redningsfartøjerne, kan man sige, i fremtiden, således at vi ikke bruger det til noget, der er sket, men bruger tiden og diskussionen til at sige, hvad skal der ske? Altså, det er alvorligt klar over sådan noget som det der, uanset, så må det bare ikke ske. Og der er det jo helt sikker på, at for det første, dem, der havde ansvar, det endelige ansvar, de havde jo også været klar over, at det skal der granskes i. Det må aldrig, og det sagde vi jo også, det må aldrig nogensinde ske mere. Det er jo forfærdeligt at sende folk ud. Men det var jeg nok det bedste, der fandtes på daværende tidspunkt. Så kan man sige, det erfaring, og så med alt det nye, der kom, og de nye krav og det, der kom, jamen så har vi jo noget i dag, som er blevet afprøvet. Jeg har jo selv som redningsmand været med til at vinde de fleste af dem. Det er vandeprøve, hvis for at sige alle de store, vi har i dag. Jamen altså, der er ingen tvivl om, enten er F2. Jeg tror, da vi kom med de her nye redningsbåde her, efter RF2, det er lige før jeg holdt vågen i påstand, at det var verdens mest sikre. I de første mange år, eller en del år efter, altså, der må jeg jo tilstå, at den 1. december, det var aldrig en dag, hvor man egentlig tænkte tilbage på den katastrofe, der skete her. Nogen mener, det var en ulykke. Jeg kalder det en katastrofe.